Vandplaner, det er en plan for, hvordan vi skal forvalte vores vandområder her i landet. Og vandplanerne, de skal indeholde et mål for, hvilken kvalitet et vandområde, som for eksempel åen her, skal have, og hvordan vi skal gøre for at få den i den tilstand, vi gerne vil have. Hvad for en indsats, der skal til. Det går i øjeblikket sådan, at de jo for det første er meget forsinket i forhold til, hvad de skulle være. Vi skulle faktisk have haft vedtagne vandplaner for 2 år siden. For det andet, så vil jeg sige, at med det indhold, vi har set indtil videre i vandplanerne, så er det meget for lidt i forhold til den opgave, de skal løfte. De skal jo sikre, at vandområderne får en god økologisk tilstand, men den indsats, der er lagt op til i vandplanerne, den er alt for ringe til at kunne løfte den opgave. Altså hvis vi får en god vandplan for et vandløb som Havelse Å her, så vil det komme til at betyde, at åen den får lov til at få løbet meget mere naturligt, end den gør i øjeblikket. Den her, den er stærkt reguleret, den her åen på den her strækning. Den er opgravet, den er uddybet, og den fører i virkeligheden vandet alt for hurtigt, som det er i øjeblikket. Der er ikke plads til et ordentligt dyre- og planteliv i den. Det har man gjort for at få vandet, der falder op på dyrkningsjorden, så hurtigt deropfra som muligt og ud i Roskilde Fjord, som ligger herude. Og det er for at kunne dyrke de 2/3 af Danmarks område, som jo er under plov i dag. Det bedste er at lade det stort set være i fred og give det lov til at være, som et vandløb gerne vil være. Det vil nemlig gerne have lov til at grave i brinkerne og løbe over sine bredder i en ådal som den her. Et naturligt vandkredsløb skal vi tilbage til.